kaffe. Det er noget, vi drikker rigtig meget af i vores familie, og sikkert også i mange andre familier. Men vi bruger kun ca. 1% af den næring, der er i kaffen. Man kan også sige, den gødning, der er i kaffen. Den bruger vi til at trække ud med kaffe, og der er en masse gode sager og gode ting i kaffen stadigvæk. Så filteret her, der er ingen grund til at smide det væk. Det kan enten komme komposten, men vi kan også bare bruge det ude i haven. Jeg har sådan en hel samling her af kaffefilter, så lad os lige prøve at gå ud og se, hvordan vi kan bruge det ude i haven. Så har jeg taget kaffedåsen med ud, og det er ikke det friske kaffe, men derimod grumset. Og det skal roserne så lige her og stavre og hvad du vil. Men ikke et for tyk lag, fordi det er de faktisk ikke så glade for. Sådan. Og det er bare at tryste det ud, og så det skulle både holde bladlus væk, men i hvert fald så indeholder det en masse god næring. Altså forskellige kvælstof og gødning og så videre til roserne, som de vil have rigtig godt af. Så brug din kaffe også til det der. Som sagt, så roser, tomater, gurker og alt muligt har godt af at få en gang kaffegrums. Det er regnormen er rigtig glad for, og det giver en masse gode mikronæringsstoffer til planterne. Men vi kan også dyrke svampe i for eksempel kaffegrums. Vi kan dyrke det så meget andet, men det er en mulighed for at bruge overskuddet af kaffen. Og der har jeg købt sådan en dåse her, nærmest som en marmeladedåse, og den har jeg gjort rigtig grundigt rent med varmt vand, fordi det er jo sådan, at der ikke skal gro andre svampe i, så vi starter med at have et godt rent produkt. Så har jeg kaffegrumsen her fra i morges, som også er frisk, og den har jo også været igennem kogende vand. Hvis du har nogle lidt ældre kaffegrumser, så kan du koge det op og få dræbt de svampe i. Men det er faktisk det handler om. Det skal være lidt godt fugtigt, ikke være tørt. Og det hælder man så ned i spanden her. Sådan der. Og så skal jeg have det her østersatte, som det er. Nu ser det pakket op. Så det gør jeg lige med en saks her. Det er meget simpelt egentlig. Ligner sådan små frø. Og det putter jeg så ned i den blanding, som jeg, eller ned i kaffegrumset, som jeg har her fra i morges. Og så tager jeg en ske, og så rører jeg bare rundt i grumset og kaffen, så det bliver godt blandet. Jeg vil ikke have sådan noget kogende kaffegrumset. Det vil være lidt lun, men ikke alt for varmt, så går det helt. Så bland det godt sammen, så du har en fin blanding af grums og mycelium. Det er så starten på østershatten, og det næste trin er sådan set, at man sætter låg på, sådan her, og så stiller man det lyst, og næste dag, eller om 2-3 dage, når det er blevet hvidt hernede, der kommer sådan en hvidt lag skimmel nærmest, så er du klar til det næste lag. Og så bliver du faktisk med at fylde op lag på lag, altså et lag om morgenen eller par dage, når der er skimmel på, fyld noget mere på, når det er hvidt igen, så lægger du et nyt lag kaffegrums på, indtil du næsten er oppe i toppen af låget. Og så lader du det igen det hele stå lyst, lunt og lyst, og så lige pludselig så vokser svampene ud. Det skal vi nok følge det forløb her. Og så har jeg fået to kasser her med fra et firma, som hedder Svampefarm, med mycelie. Og der er det særlige ved de her kasser, at der er der rent faktisk kaffegrums i og mycelie i. Og der er sådan en flap her, man åbner det ganske enkelt. Og man åbner altså flappen her, det har jeg lige gjort her. Og der kan jeg tydeligt se, at kaffegrumsen er herinde allerede nu. Og så skærer man et kryds, som jeg også har begyndt på. Det har jeg prøvet med en kniv, den var ikke skarp nok, fordi det er sådan noget ret blødt plast det her. Så jeg har taget en saks i stedet for. En god hoppekniv kunne sikkert også gøre det. Og så består der egentlig bare i, at man giver det her en gang spray, stiller det
lyst, men ikke direkte sollys. Og så får du sådan en spray to gange om dagen. Og så skulle det jo så efterhånden vokse svampe ud her. Så det bliver spændende at følge de to projekter, hvad der kommer ud af det her. Så er det gået et par dage, og jeg er meget spændt på at se, hvordan det ser ud. Så jeg åbner låget, og det ser jo rigtig godt ud. Der er godt gang i svampene her. Og så består det sådan set af, at man fylder noget mere kaffekrums i. Her fra i morges, hvor vi fik en god spand kaffe. Og endnu en gang her i formiddag. Og også fik noget kaffe. Og det drysser man så oven i her. Og lige fordeler det lidt jævnt. Sådan. Så er det klar til at gro videre i det næste lag. Og sådan fortsætter man bare trin for trin, indtil dåsen er fyldt op her. Så er vi over 3 dage hen, og jeg har taget sommerhuset. Og heldigvis så kan man jo tage sin svampefarm med i sommerhuset. Den skal lige have spredt 2 gange om dagen. Og prøv lige at se, hvad der er sket på 3 dage. Der er fuld knæld i svampen her. Jeg havde 2. Den anden, den er ikke rigtig. Der er ligesom ansøgning af, at der begynder at ske noget, men jeg er bange for, at den ikke rigtig kommer, så det må være en kikser. Men forløbet går det da fint. Så er der gået 14 dage, og den gule østersvamp, som I kan se her, den er jo rent faktisk klar til at blive høstet. Det er gået så roligt, som man næsten kan se, at den vokser. Vi skal lige se en anden. Den anden, som jeg havde lidt svært ved for en gang, den tager lidt tid, fandt det ud af bagefter, og den er lidt langsommere. Men alligevel så er den jo pludselig kommet som bare pokker. Det er den almindelige østersat, som jo også gror rigtig godt nu. Den tager 5 uger og bliver fuldmoden. Jeg tror faktisk, det går hurtigere her. Og den anden, den tager altså de her 14 dage. Så der er rigtig gang i projekterne. Nu skal vi se. Spændende at se slutresultatet. Og jeg skal lige have høstet de første svampe her. Og det er noget med, at man brækker dem af. Jeg vil egentlig have skåret dem med, men ja, det kan jeg godt se nu, at det går faktisk ganske let. Og brække dem af, og så har man her den lækre svamp til frokosten her. Det bliver rigtig herligt. Nu skal vi have den anden også. Sådan. Her er i hvert fald 2 lækre kloner af svampe. Og så kan det nok være, at de grå østersat, det fik fart på, og stærkt at komme igen, så jeg plukker dem lige af her. Og der er jo, jeg har allerede plukket nogle af, så der er jo rigeligt til en gang svampeomelet her, skal jeg love for. Så skal vi da lige se, hvordan det gik med den her kaffedåse. Og meningen var, at svampene skulle komme op af nogle tapestykker, som er her på siden. Og på toppen her er låget, men de har altså snydt mig, og så er de brudt. De er simpelthen brudt låget og kommet op. Her er en sprække, som de har lavet i stedet for. Og der er rigtig gang i den, så det blev spændende at høste de her svampe også. Det var en ordentlig gang svampe, og det var, hvad jeg havde i drivhusklubben i den her måned. Men kom tilbage næste måned, så ses vi igen med nye projekter.